Simpelthen flyve til Paris her. Det må vi da lige skrive ned. Den er over, vi skulle lige tage en tur til Paris her. Nu er Cachot. Til Paris. Skal jeg bare have en... Ja, det er nok kun en gang om ugen, du flyver. Til Paris, Charles de Gaulle, du. Det er mega pris. Se, det går til CDG, det er den der store mega port. Det er altså meget klart, som bor her. Man lige kan flyve på en weekendtur til Paris. Med Air France. Så skal man Nocotiot Paris, det er den 18. august. Det er jo i går jo. Conoké, Nocotiot Paris. Den 25. august. 25. august. Det kunne lige, jeg ved ikke hvad det er. Conoké Guinea. Flyver simpelthen også hernede. Lad os lave en sæde mere. Conoké til Paris. Men vi kan lige prøve at finde på kortet. Jeg lige prøver bare at skrive ned for sjov skyld. Cornacroix, Paris, flyver næsten dagligt kl. 4.15. Bare skrive 4.15. Yes, det er bare sådan nogle for sjov skyld, det er meget sjovt. Yes, Conoké her. Nej, der er mange hernede, der flyver til Paris. Det gør der sikkert også fra Nigeria og alle mulige steder her. Freetown, der er masser af dem, de har forbindelse op til London og sådan noget. Freetown i en Sierra Leone, de har der sikkert også forbindelse til London og sådan noget. Det har de så ikke.
Burkina Faso og til Gambia, Banjul. Yes, men det kan vi også skrive en sæde der, Freetown, hvad den har forbindelse der. Siger Lenone der, hvis man skal derned. Hvis vi kommer til Banjul, så kan man også komme til Siger Lenone. Lad os bare skrive ned her på et lille stykke. Sierra Leone. Freetown til Banjul. Gambia. Ja, så det der kan jeg så ikke stave til. Kouakoudoukoudouk. Kouakoudoukoudouk. Det er i Burkina Faso. Oh. Nej, Ouagadougou. Nej, OUA. GA. DU. DO. GUO. Ouagadougou i Burkina Faso. Yes, jeg prøver lige at lave sådan en seddel her. Så Monrovia, skal vi have en seddel mere. Sierra Leone, Freetown. Yes, jeg kan ikke skrive det hele op, men bare nogle af dem. Der har jeg snakket jo meget, kun de to. Yes, der er AKA, CCA. Det er Ghana. Lagos, det er Benin. Nej, så kan jeg komme nogle af de steder hen for Sierra Leone, Freetown. For eksempel Banjul. Banjul i Gambia, så kan man flyve til Freetown, og så kan man også flyve til det der Ouagadougou. Og Monrovia, Accra og Lagos og sådan nogle ting. Jeg må lige lave nogle noter med det. Hvis jeg skal rundt her. Jamen, de flyver selvfølgelig til London og Amsterdam og New York også. Washington og Paris, og så er det ikke sådan fantastisk. Der er sådan internationalt Lagos har jeg også. Nej, det var slet ikke det, jeg skulle. Jeg skulle bare kigge på departures.
London, Frankfurt, Atlanta, USA, Abuja, alt muligt. Yes, der bor jo mange millioner mennesker her. Nej, hvis man flyver rundt hernede i Afrika, man skal nok tage det sådan lidt med ro, og okay, når man så flyver ikke i dag, så flyver det altså bare i morgen. Et østrigsk fly. Goldstream privat en. Tracket med Solid. Yes, det gider vi ikke nu, alt det der. Men du ser, der er altså næsten ingen fly her. Den er ved at lande i Abidjan. Paris og Abidjan, så det er ikke sådan fantastisk, at der er forbindelse der. Men det var bare sjovt, der sådan en lille ørkenby der. Man har så lige direkte ind til, til civilisationen. Jeg må lige sætte en lande for sjov skyld. Det er en Corsair. Paris til Abidjan. Yes. Nej, det var godt, at vi skulle bare flyve til Paris, bare for sjov skyld. Og så tilbage igen, det finder ud af. Næste to dele video. Skal vi se til midt, de er færdige. Det er min aftensmad her. Næste så to dele. Så vil jeg lige lave to barber der. Det er 59,60. Det er hvad vi optager nu her. Yes. Så er det 12. Så det passer meget godt, at lige kan uploade nu, og så slutte af, så kan jeg gå til seng og sove. Så vil jeg gøre mig klar til at sove nu. Så
så er jeg frisk i morgen. Men i morgen 9:45 dansk tid, der flyver der et fly fra Dakar til Casablanca. Kan du optage det? Jeg tror, jeg skal have... Jeg skal have lige en klips på alt det der, fordi så de blæser bare væk her, tror jeg. Nej, alle de papirer her med min ruteplanlægning her. Jeg tror lige, jeg giver dem lige en klips. Ikke en klips, en klip. Sådan en papirklips. Men i morgen 20:30 morgen, 21:30 min tid, så skal vi flyve. Og skal lige fjerne 216 GB. Yes. Jeg kan godt lægge rode med det her. Jeg bare sluk lyset ved sengbordet, så vil jeg tage min shorts af. Jeg skal bare begynde at oplukke det andet, det kan jeg spørge godt. Bare ikke oplukke de to der, selvfølgelig, lad os gøre det. Del 65. Så har jeg lige skrevet noget nyt. Og den tekst vil jeg bare bruge til resten. Resten af videoen og også det her.